Den flotte titel har jeg ikke fundet på. Den har jeg taget fra en Martinus tekst, hvor han netop siger, at samarbejde er at folde kærligheden ud. Jeg hørte engang Niels Hausgaard i fjernsynet blive spurgt, hvordan han stillede sig til kristendommen. Jo, sagde han, hvis den blev indført, så ville alting blive dejligt. Og der er han egentlig helt på linje med Martinus, der siger, at hvis kristendommen i sin inderste forstand eksisterede i praksis blandt mennesker, så fandtes der jo hverken fjendskab eller vrede, og så ville vi virkelig kunne samarbejde. Så jeg kunne, som man også har kaldet foredraget for samarbejdet, er at folde kristendommen ud. Og det er faktisk den baggrund, der skal blive for den nye kultur, vi skal være med til at skabe på jorden. Dette at folde kærligheden ud, at kunne samarbejde. Og det skal alle mennesker være med til, og deri får vi stor hjælp fra Martinus' værk. Nu ved jeg godt, at når man taler om at skulle samarbejde, så er der mange mennesker, der har nogle forbehold over for det. Der er mange mennesker, der i dag siger nej tak. Jeg bor alene af samme grund. Jeg vil hellere udvikle min individualitet og min egen personlighed, og jeg skal i hvert fald ikke hen og være noget nummer i en eller anden flok. Og en sådan holdning ville Martinus egentlig også sige, jamen det er også rigtigt. Det ene skal bare ikke udelukke det andet. Vi skal netop udvikle hver vores identitet, vores individualitet. Og så skal vi kunne tilbyde den arbejdskraft, vi dermed får, helt frivilligt i et samarbejde. Og det bliver nok den store forskel fra det, man er træt af at samarbejde i dag, det er, at det bliver på frivillig basis. Og det der med at skulle ind i en flok, det er også noget, der hører fortiden til for os. Det hører til det primitive stade, hvor vi blindt fulgte efter en autoritet, efter en fører eller en høvding, hvad det nu var. Og det var meget godt dengang. Der var det faktisk vores beskyttelse. Det var nødvendigt for os dengang. Men nu er det efterhånden ved at falde væk, og jeg glæder mig over, at der hvor jeg i mine unge dage for længe siden tit sagde, åh Gud, hvad må folk vil sige? Så synes jeg, at mine børnebørn siger, nå, det der, det har jeg det godt med. Så må andre folk mene, hvad de vil. Det er tegn på, at vi er ved at gå noget ud af flokken. Angsten for at skille sig ud er blevet meget mindre. Men den er selvfølgelig ikke helt væk endnu. Så det drejer sig om både at udvikle sin personlighed, og så frigøre sig fra flokken, og dermed kunne tilbyde denne nye personlighed med alle de nye egenskaber, vi skal til at arbejde frem til et samarbejde på helt frivilligt basis. Og for at kunne komme frem til disse store mål, der er det, Martinus skal være vores vejviser. Og hvem er så Martinus, som kan se så meget om kristendommen og om, hvad vej vi kan komme fremad til det der store menneskerige, et humanitetens rige, et kærlighedens rige. Ja, Martinus er født i Nordjylland i 1890. Så han er dansk, og han har skrevet et stort værk på dansk. Og det værk rummer så mange gode råd, foruden alle forklaringerne om, hvordan verden er skruet sammen. Og så er det, at mange mennesker må sige, jamen hvor i alverden har han studeret sig til alt det? Og der er det mærkelige, at Martinus frem for nogen af os andre ikke har behøvet at studere, hvad andre har skrevet. Han har jo aldrig haft lejlighed til at studere. Han har en meget lemfældig skolegang bag ved sig. Og senere hen, så havde han som 30-årig en stor, mærkelig oplevelse, hvorefter han kom i kontakt med alverdens visdom, og senere i resten af sit liv kunne hente ud fra denne visdom og skrive ned på en sådan måde,
at det blev vejledning for os. Når jeg nu siger, det er en vejledning, er det så sådan, at vi skal betragte Martinus' vejledning som den eneste? Er det den eneste, man skal bruge for at komme frem? Og dertil svarer Martinus selv allerede i indledningen til sit værk i fortalen, nej, mit værk er ikke det eneste saliggørende. Det er det ikke. Men til gengæld så er det lagt frem på en måde, så det adskiller sig fra alle andre vejvisere. Det er nemlig lagt frem på en sådan måde, at man selv kan studere det. Og der kan man så selv se, hvad man kan bruge af det, hvad man kan forstå, hvad man kan sammenligne med, hvad i øvrigt man har af viden, og se, hvad man kan få til at falde i hak og sige, ja, det her, sådan må det jo være. Når det nu ikke er den eneste vejledning, der findes, men der findes mange, hvordan kan man så vide, hvad der er den rigtige vejledning? Og der giver Martinus det svar, at det kan enhver mærke på sig selv. Den vejledning, som bedst kan inspirere os, kan fylde os med iver og glæde efter at komme videre i den retning, den er den rigtige for os. Men det vil jo samtidig sige, at vi aldrig kan vide, hvad der er den rigtige vejledning for andre mennesker. Vi er jo meget forskellige og har brug for meget forskelligt. Men efterhånden, som vi løsgør os fra flokken, løsgør os fra en autoritet, så kan vi ikke længere modtage vejvisning eller rådgivning fra en autoritet, en eller anden form for profet, hvis værk vi skal godtage, som det ligger. Efterhånden udvikler menneskene sig i den retning, at de vil selv kunne tage fra. De vil selv kunne studere det og selv bestemme om, hvordan det skal forstås. Og sådan er dette værk lagt frem for os. Efterhånden som mennesker når frem til det stadium, hvor de bliver ligesom danskerne, og danske børn og danske mennesker i meget høj grad er allerede i dag, det er det her med, vil selv, vil ikke høre efter nogen profet, vil ikke gå bag efter nogen andre, vil selv have lejlighed til at tage fat i stoffet og studere det. Jamen så ligger det til hele verdens befolkning, efterhånden som det behov bliver det fremtrædende hos mennesker. Og så kunne man jo godt få den bekymring, at så er det jo lidt mærkeligt, at det er affattet på sådan et lilleputsprog, som dansk jo er. Er det da meningen, at alverdens mennesker skal til at lære dansk? Nej, det tror jeg min sanden ikke. Hvad meningen med det er, det må vi selv finde ud af. Og jeg kunne have en tanke om, at det måske kan være med til at styrke samarbejdet i verden, fordi man ikke kan dansk. Man er nødt til at lære et verdenssprog. Og der ligger det. Værket er ved at blive oversat, hele Martinus' værk er ved at blive oversat til Esperanto, og så kan man derfra hente det til alle verdens andre sprog og oversætte det, sådan så man kan få det på sit modersmål, uden der bliver for store komplikationer ved oversættelsen, sådan som der altid bliver med de store verdenssprog, som engelsk, tysk og fransk. Der bliver lejlighed til mange misforståelser, når man oversætter. Det gør der ikke, når man oversætter til Esperanto i samme grad. Så det kan være det, der er meningen med, at det foreligger på et lille sprog. Det kan inspirere menneskene til at lære et fælles sprog, og det vil jo betyde meget for samarbejdet. Og desuden behøver vi ikke at bekymre os så meget om, at det ikke er spredt ud i verden allerede. Der er jo ikke ret mange, der har lagt mærke til dette store værk, denne gave til menneskeheden. Ja, der er ikke engang ret mange danskere, der aner, at det findes. Men det gør ingenting, for det er skrevet for fremtiden. Det vidste Martinus godt. Og derfor var det meget vigtigt for ham, at det fik en beskyttende indpakning, sådan så det blev fremtidssikret, kan man sige. Og med indpakning, som kan holde noget, der tænkte jeg jo først på sådan en boks, som var brand- og tyverisikret. Og sådan en findes der også, hvor originalerne opbevares i, men der kunne det jo så ligge upåagtet hen. Næ, den bedste beskyttende indpakning er af åndeligt stof.
Det vil sige, at den er en anvisning på, hvordan dette værk skal forvares, hvordan vi skal behandle det, hvordan vi skal oversætte det, og hvordan vi, som skal arbejde med stoffet her, skal udvælges og arbejde sammen. Og så er der måske nok nogen, der tænker, ja, ja, dem om det, som skal det. Men en af de ting, Martinus lægger meget vægt på, det er, at alle, som er interesseret i hans værk, er født medarbejder. Så alle, som interesserer sig for, som dette værk appellerer til, er allerede medarbejder. Men hvordan skal vi så bære os ad med at arbejde sammen? Ja, anvisningerne på, hvordan man skal gøre, står spredt ud omkring i de mange tusind sider, Martinus har skrevet. Og så har man trukket det ud og samlet det i en bog, som hedder Samarbejdsstrukturen Martinus Institut. Og så er der sådan rent symbolsk et urværk tegnet udenpå. Selve denne sammensætning og udgivelsen af denne bog nåede Martinus ikke. Og i alt, hvad der sker omkring disse ting, skal man huske ikke at ærge sig, men tænke, nå, det er der måske også en god mening med. Og der kan jeg da tænke mig, at den gode mening med, at Martinus ikke nåede at lave denne sammenstilling og udgive denne bog, jamen det kan jo godt være, at så kan der komme nye udgaver. For en af de største regler, Martinus laver omkring sit værk, det er, at vi må ikke lave noget som helst om i det, han har skrevet. Altså det, der kommer fra Martinus' hånd, kan ikke laves om. Hvis man sidder med en af hans bøger og læser noget til en, nej, det der, det kan sandelig ikke være meningen. Han må have ment det omvendte, altså han har lige sådan drejet lidt på det. Tænk, hvis man så kunne rette på teksten. Jeg tror, at fremtidens mennesker vil takke os meget for, eller takke Martinus meget for, at der ikke er rettet et eneste ord i det, der kommer fra hans hånd. Det eneste, man kan gøre, hvis der står noget, som enhver tænker, ja, det der, det må være en trykfejl eller sådan noget, så kan man lave en fodnote. Men det er stadigvæk op til hver enkelt at se, hvad der kom direkte fra Martinus' egen hånd. Men nu kan der altså laves en ny sammenstilling, og der kan komme nye udgaver efterhånden, som behovet melder sig. Så en vigtig forudsætning for at kunne samarbejde omkring Martinus' værk, det er, at man aldrig mister modet. Og det er der mange mennesker i vore dage, som bliver slået ud af, hvad der sker ude omkring i verden. Og de tolker det sådan, at de synes, at verden går faktisk den gale vej. Det bliver dog værre og værre ude i verden. Og derfor er det vigtigt, at man kender Martinus' analyse af dette. Se, mange mennesker har jo prøvet her op til årtusindskiftet, op til nytåret, at analysere, hvad det er for en verden, vi lever i. Jeg fandt en meget god og kort beskrivelse af situationen i et blad, der blev udsendt af en nødhjælpsorganisation. Der stod, året 1999 bekræftede til fulde, at dette århundrede har skilt sig ud fra alle andre. Ikke blot hvad angår grusomhedernes omfang, men også hvad angår menneskets vilje til at hjælpe. Der er altså to pukler i øjeblikket. Grusomhedernes omfang har aldrig været så stort, og det er selvfølgelig nødhjælpsorganisationerne fagmand på det område. Men den anden pukkel, det er, at hjælpsomheden aldrig har været så stor. Se, hvis vi nu ikke havde noget hjælp til det, så kunne vi falde i en vældig fælde her. Vi kunne begynde at sige, jamen det forstår jeg godt. Det er jo fordi, der er gode mennesker og onde mennesker. Og de gode mennesker, det er jo dem, der hjælper, jamen det er jo så tydeligvis os. Og de onde mennesker, det er så dem, der er grusomme og fører krig ud i verden. Den fælde går vi ikke i mere. Den analyse er forkert. Og det er jo den, der har ligget bag ved al
der har været motor, kan man sige, bag ved alt krigsførelse, lige siden stammekrigenes dage, hvor vi synes, at Guds udvalgte, det var os, og så var det djævelens yngel, de andre. Så det der med de gode og de onde, den skal vi ikke falde for. Men der må være en anden analyse af det, og den kommer Martinus med. Han siger, grusomheden, det er noget, vi har tilbage, en vanetænkning fra den lange dyreudvikling, vi har haft, fordi vi stadigvæk befinder os i dyreriget. Og den kulminerer i øjeblikket, fordi vi kan komme til med den moderne teknik og udøve grusomhed på en langt mere effektiv måde, end vi kunne, da vi havde en stenøkse. Altså til den moderne teknik får grusomheden til at folde sig helt anderledes ud. Og den selviskhed, som vi også ser bluse op, denne lyst til at udvikle, til at udnytte næsten hele den forbryder tankegang, som tit kan brede sig i menneskeheden og gøre os bange, jamen den forklarer Martinus også sådan, at den har ikke de sædvanlige låg på sig, som har været der før. Låget er simpelthen taget af. Det er ikke selviskheden og grusomheden, der er blevet større. Nej, tværtimod, den har været større før i tiden. Men låget af det, der er tilbage, er taget af. Og det, der har været et låg på selviskheden før i tiden, det var angsten for at blive stillet til regnskab efter døden. Hvad Gud ville sige til os. Dengang var vi troende mennesker, og rundt omkring i verden har de alle sammen haft en fornemmelse af, at de skulle stå til regnskab for deres liv, når de var døde. Og den er fjernet fra mennesken. Der er ingen, der tror længere i dag, eller ret få mennesker, der tror, de skal stå til regnskab for noget som helst. Og så er låget løftet af, så resten af den selviskhed, den dyriske selviskhed, der findes i menneskene, den frit kan folde sig ud. Men Martinus går videre i sin analyse, fordi han hele tiden ser på, hvad bliver følgen af dette. Hvad er følgen af at udfolde selviskheden og være grusom? Jamen, som man så, må man også høste. Det vil sige, at man selv også bliver ramt og får både lidelser og smerter. Og den lidelse og smerte, som vi i så høj grad kan lægge mærke til, når vi kigger ud over verden i dag, den vil i det lange løb netop befordre følsomhed og medlidenhed hos menneskene. Da jeg hørte det første gang, at smerte og lidelse skulle få medlidenhed og følsomhed frem i mennesket, så synes jeg ikke, jeg kunne få øje på det. Jeg så for mange tilfælde af, at mennesker, som var måske blevet ramt i krigen, deres eneste tanke, det var jo at komme, få et kunstigt ben på, og så ud og tage hævn over de andre. Og det giver Martinus ret i, at i første omgang er det ikke sikkert, det kommer frem, fordi det bliver overdækket af hævnfølelser. Men når det samme menneske fødes næste gang, så er erindringen om, hvad der er sket, jo væk. Og så vil dette menneske kunne bedre leve sig ind i, når han ser andre mennesker, som netop bliver ramt i deres ben, eller hvor han nu selv bliver ramt. Og så kan vi jo se, at de mennesker, som først har udfoldet deres grusomhed, de er måske også dem, der først er blevet ramt af følgerne, af smerter og lidelser. Så man kan se, at de mennesker, som nu er hjælpsomme, hvor det nye begynder at spire frem, så man kan se det som hjælpsomhed, jamen det er mennesker, som selv har været meget grusomme, og derefter har lidt meget. Så Martinus kaldte dette nye, som nødhjælpsorganisationen altså også fandt, at hjælpsomheden aldrig har været så stor. Dette nye kalder Martinus for, at man mærker søluften i nærheden af havet. Vi er altså ved at nærme os et stort hav af menneskelighed, af menneskekærlighed, af medfølelse og hjælpsomhed. Men når vi på den måde ved hjælp af analyserne kan holde modet oppe, så skal vi til at organisere, hvordan
vi skal bære os ad med at passe på analyserne og få dem udbredt. Og jeg har nævnt det første punkt, det var der, at vi ikke skulle ændre noget af det, der står i det. Men det skal jo, der skal jo træffes mange beslutninger omkring, hvilken prioritering man skal holde, hvordan man skal bruge nogle penge, og hvordan alting skal bestemmes. Ja, man mangler simpelthen nogen, der bestemmer. Og der siger Martinus, jamen der skal vi se på naturen og efterlede naturen. Det højst udviklede i naturen, det er jo mennesket, og vi har et hoved. Så her på sagen skal der også være et hoved eller et råd. De skal lægge planer og bestemme. Og hvad vil være det bedste antal til sådan et råd? Ja, 5, siger Martinus. 5 er godt. 5 beslutningstagere. Og så 2 suppleanter. Og suppleanterne, de skal ikke bestemme, men de må gerne være med til alle møderne. Så har man friske folk at tage ind af, hvis en af de andre skulle falde ud. Folk, der er godt inde i sagerne. Og alt arbejde inden for sagen skal være præget af åbenhed, ærlighed og gavmildhed og hjælpsomhed og tolerance. Og så kommer vi til et vigtigt spørgsmål, som vi er vant til at stille i disse sammenhænge. Nå, der er vel demokratiske valg her. Der er vel demokrati? Nej, der skal ikke være demokratiske valg. For der er slet ikke nogen vælgere her. Der er ingen medlemmer inden for de interesseredes kreds. Så Martinus han udvalgte de første 5 rådsmedlemmer, og de skal så blive, så længe de orker det, eller lever, og så supplerer rådet sig selv hen ad vejen. Jeg tænker på alt det, man så slipper for, som vi er vant til, når vi ser på demokratisk valgte medlemmer, af kommunalbestyrelser, amt og folketing. Jeg mener, alle de rævekager, som skal få de andre til at tage sig dårligt ud, og en selv til at tage sig vældig flot ud, så man bliver valgt næste gang igen. Det er vi så vant til, og det bliver vi også så trætte af at se på, for det rummer jo en hel del både pral og selvros hos de mennesker, og det er de næsten nødt til, at de må, for at danne en god figur, så de kan blive stemt ind næste gang igen. Der er de næsten tvunget til at spille med i sådan et spil. Og der siger Martinus, de der ønsker magten, er de dårligst egnede. Det siger han her. Han siger også, hvilken forskel er der så på rådet og medarbejderne? Der skal være et overhoved. Det mener jeg, rådet er, men ikke nogen overklasse. Vores hoved er jo heller ikke nogen overklasse. Det er et organ, ligesom de andre organer, selvom det er et betydningsfuldt organ. Selvom hovedet nok har en større opgave, så må man ikke lade sig friste til at hæve det op med krone og juveler og smykker. Det er det, vi skal til livs. Når jeg læste de ord, så kom jeg til at tænke på en anden stor personlighed, som i øjeblikket jo beundres meget i Europa, det er Václav Havel, Tjekkiets præsident. Jeg kan huske, da han skulle vælges til præsident, sagde han netop, jamen han havde slet ikke lyst til at være præsident. Han var jo kunstner. Han var ikke en af dem, der mæste sig frem for at få magten. Det kom jeg til at tænke på, dengang Martinus siger, de der ønsker magten, er de dårligst egnede. Og så skulle Václav Havel også engang modtage Sonningprisen i Danmark. Og der skrev han en stykke i et dansk avis, hvor han netop kom ind på alle disse ting, som Martinus kalder kroner og juveler på overhovedet. At han prøvede at smyge sig udenom alt det der med privatsekretær og eget stort fly og egen bil og al anden trafik væk fra gaderne. Men i det lange løb lykkedes det ham ikke, sagde han. Fordi så kunne han slet ikke nå hele det program, han skulle igennem, hvis han skulle ind ligesom andre mennesker og stå i kø alle vejen for at komme frem. Men han var meget bevidst om dette, at han ikke ville lade sig udsmykke, at han ikke ville være andet et organ, ligesom alle de andre organer. Og det synes jeg var morsomt, at Martinus nævner det, og så bliver det netop en person, som jo man taler smukt om, som et af forbillederne for, hvordan man kan bære magten i vores dages Europa.
Dette råd skal altså bestemme, og det betyder, at de må ikke være afhængige af nogen andre mennesker, og heller ikke af gavegivere. Jamen, instituttet tager meget gerne imod gaver. Faktisk så overlever de på gaver. Men ingen gavegiver må få nogen indflydelse på rådets beslutninger. Ja, selvom man gav en hel million, så ville man ikke kunne få den mindste lille annonce ind i bladet Kosmos. Det hænger sammen med den nye måde at forstå gavegivning på. Vi skal se at komme væk fra det der med noget for noget, som vi praktiserer nu. Vi skal væk fra den der sammenblanding af business og gavegivning. Jeg synes, at i dag, der kan man godt sige, at man giver en gave eller støtter noget, en sag, og så får man til gengæld sit navn i avisen, eller sit navn frem. Og ofte kan man, hvis det er en stor gave, også få indflydelse på, hvordan gaven skal kunne bruges. I kan se, så snart en gavegiver får nogen indflydelse, så kan det vokse og vokse, og så kan det blive til det, der er så modbydeligt i dagens Europa. Rundt omkring ser vi med korruption. Korruption er netop at lade gavegivere få indflydelse. Men det skal rådet altså være hævet over. Og hvis de er hævet over dette, at give gavegivere indflydelse, jamen så bliver de også hævet over trusler. Altså hvis et menneske kommer og siger, jamen hvis jeg ikke får mine idéer frem her, så trækker jeg min gave tilbage. Eller hvis nogen siger, hvis den og den skal arbejde med i den gruppe, jeg er, så er jeg færdig med at være der, så trækker jeg mig tilbage. Der har Martinus i forvejen givet svaret på den slags trusler, og svaret lyder, det var da kedeligt, men det er der ikke noget at gøre ved. Betingede gaver skal man altså ikke have noget med at gøre. Jeg ved, at sagen på mange tidspunkter har været i pengenød, og mennesker omkring Martinus, de har jo spekuleret på, hvordan man kunne få nogle flere midler ind til sagen. Og der har de nogle gange talt om, at det er jo egentlig voksenundervisning, det vi laver. Mon ikke man kan få det ind under alle de støtteordninger, som er for voksenundervisning. Og det forestod de også Martinus, som spurgte, jamen hvilke betingelser er der for det? Jo, man skulle selvfølgelig være underlagt en vis kontrol, og hvis det var højskole for eksempel, hvis det var der, man snakkede om at lave det op på Klint med voksenundervisning under højskoleloven, så var der visse timer i dansk, eller hvad det var, man også skulle have. Og Martinus sagde straks, jamen det er jo betingelser, og vi kan ikke modtage nogen støtte, hvis der er betingelser forbundet med det. Det vil sige, at dette råd fungerer enevældigt. Men det er der i hvert fald oplyst enevælde, for der er hele tiden kommunikation med resten af kroppen. Og denne kommunikation, det foregår ved møder med alle de andre. Og møderne skal være lukkede, men ikke hemmelige, for man kan godt se referaterne. Da jeg læste det, kom jeg til at tænke på, hvad der skete med vores folketing, da de begyndte at tage det på fjernsynet. Der var det ligesom, det formede sig som et langt valgmøde, og en rigtig drøftelse af, hvordan man kunne give og tage med hinanden, og nå frem til en enighed, var pludselig svært at føre, når alle folk kunne sidde og kigge på en med det samme. Så jeg tror, det var en god beslutning. Men hvad nu med det, at hvis de, der nu sidder i rådet, disse fem, hvis de ikke er enige om, hvordan man skal bære sig ad? De kan jo godt have forskellige mening. Og hvad gør man så i rådet? Skal man stemme om det? Ja, jeg har selv været lærer og været med til en masse lærerrådsmøder. Og der skete det så tit, at en havde et forslag fremme, som så blev stemt ned. Og ham, der stillede forslaget, var meget ked af det og sagde bagefter, jamen det var jo fordi folk ville hjem. De var trætte på det tidspunkt, og jeg fik kun så kort tid til at fremlægge mine idéer, så det duer slet ikke, og det var en dårlig beslutning. Og så må jeg give ham ret, ja, det er tit dårlige beslutninger, man træffer på det grundlag. Og derfor, fordi jeg har oplevet det, er jeg meget begejstret for, at Martinus også har foregrebet den situation
og sagt, man skal tilstræbe enighed. Og hvis ikke det er muligt, så må man ikke beslutte noget før på næste rådsmøde. Og i mellemtiden skal der være skriftligt oplæg om sagen både for og imod, og 2/3 af rådets medlemmer skal stemme for. Så bliver der ikke nogen dårlige beslutninger, så bliver alting vel overvejet. Og sådan nogle små gode råd er der i denne bog, og det er gode råd, jeg tror, man kan bruge i bestyrelser og i foreninger og i familier, mange steder, hvor der er et råd, som skal træffe beslutninger. Martinus siger om samarbejdet, og det har en relation til tegningen udenpå af et ur, at vi må arbejde ligesom uret. Der må være små og store hjul, men de er lige vigtige alle sammen. Mangler der blot et eneste, kan uret ikke gå. Og her når vi ind til en af kernetankerne i Martinus' analyser. Alle er lige værdifulde, lige nødvendige og lige uundværlige. Verdensgenløsen eller profeten er lige med forbryderen i den anden ende. Eller hvis det er denne sag, så er der altså rådsmedlemmet sat over for den nytilkomne, som måske kun er medarbejder, der sætter stole på plads endnu. De er lige værdifulde og nødvendige. Men når det nu er så lige, skulle så ikke hjulene også i uret være lige store? Nej, det svarer til en anden analyse. Nemlig den, at vi jo ikke er kommet lige langt i vores udvikling. Disse ting her er meget, meget svære at formulere, så de ikke lyder indbilske og ukærlige. Fordi vi er faktisk lige værdige, uanset hvor vi er i vores udviklingsforløb. Vi har lige meget krav på kærlighed og respekt, men vi kan ikke klare lige store opgaver. Der kan ikke stilles lige store krav til os. Vi kan heller ikke bære samme ansvar. Det er egentlig et opgør med tidens, lighedstanke, som jo siger, at alle mennesker kunne nå lige vidt, hvis de bare fik samme gode og kærlige opdragelser, samme gode opvækstbetingelser. Og en sådan tanke er smuk, og den er i fin harmoni med vores humane følelse, men den er kun delvis rigtig, for den er jo ikke balanceret af med viden om reinkarnation og udvikling og om mange, mange liv. Martinus formulerer noget af dette, som jeg lige vil læse, hvordan han siger det. For det er jo det, jeg siger, det er så svært at få det sagt, så det ikke lyder ukærligt. Bedre viden. Han siger det sådan her. Naturligvis vil det være af stor betydning, når flere og flere mennesker udvikler en evne til at bedømme den mentale jordbund, hvor i de skal så. Evnen til at bedømme sine medmenneskers mentalitet og udviklingstrin, er der også noget, der vokser i de menneskers bevidsthed, der arbejder med sig selv ud fra et oprigtigt ønske om at være til gavn for helheden. Og Martinus ved også, det er svært, så han har en eftersætning til os her. Ikke nogen kritisk bedømmelse baseret på en farisæisk glæde over ikke at være som en af disse, men en evne til at bedømme, på hvilken måde man kan handle kærligst, netop over for de mennesker, der trænger til denne hjælp. Så selvom vi skal arbejde sammen som uret, så må vi regne med, at der både skal være små og store hjul i dette urværk. Alle medarbejdere arbejder gratis, undtagen hvis deres indsats er så omfattende, at de er forhindret i at tjene nogle penge ved siden af. Men altså ulønnet og frivillig. Man giver sin indsats som en gave,
uden forventning om at få nogen modgave. Og det skal forstås helt bogstaveligt. Altså, gratisydelser til dem, der er noget ved musikken? Nej. Selvom man lige har givet en kæmpe gave? Nej. Er det ikke herligt? Jeg synes aldrig, jeg har hørt det andre steder. Men det er jo sådan, det skal være. Der skal ikke være noget med inderkredsen og så alle dem udenom. Der skal ikke sættes nogen skel imellem mennesker. Man kan også sige, at der skal ikke være nogen kæledækker. Og der skal ikke engang være nogen medlemmer. Fordi hvis der var medlemmer, jamen, så ville det sætte et skel over for dem, der ikke var medlemmer. Alle mennesker kan være medlemmer af det her, hvis de har lyst til det. Og derfor er der ingen, der kan være medlemmer. Hvis det er til alle, så er der ikke grund til at gøre nogen til medlemmer. Det der med, at man giver sin indsats som gave, det er også meget nyt for vores tankegang. Og der var en interessant hændelse, hvor jeg synes, Martinus udtalte sig salomonisk. Det foregik op på Klint. Klint, det er over på Sjælland. Et sted, hvor man underviser i Martinus' analyser, specielt om sommeren. Men det er også sådan, at efterårsferie og påskeferie, der kan man komme derop og give sin indsats som gave. Nogle maler og andre ordner have, og jeg plejer at gøre rent, og man finder noget, som man synes, man er god til og godt kan lide at lave. Og det eneste, man skal betale der, det er sin egen mad. Og så var der en, som ikke gik ind samtidig med de andre, men som blev ved med at klippe hæk. Og da de andre havde spist, så kom han ind, og så blev han krævet samme betaling for maden. Og det synes han ærligt talt var at stramme den lidt, når han havde arbejdet meget mere end de andre. Og de andre synes også, nå, altså, at det er nu helt retfærdigt. De gik i hvert fald hen til Martinus og spurgte ham, om det her var helt retfærdigt. Og der svarede Martinus, hvis han synes, han skal have rabat, så har han klippet for meget hæk. Og den synes jeg er sådan en god løsning på det problem, så jeg kan bruge det i mit eget liv, hver gang jeg er utilfreds med, at den og den ikke viser tilstrækkelig taknemmelighed for, hvad jeg har lavet, eller den og den ikke sætter tilstrækkelig pris på det, jeg gør. Og så kan jeg viske til mig selv, nå, jeg har vist klippet lidt for meget hæk her. Det vil sige, at man har givet mere, end man egentlig er parat til at give som en ægte gave. En ægte gave kræver jo ikke taknemmelighed eller rabat på anden vis. En ægte gave skal ikke have noget igen. Og hvis vi begynder at kræve taknemmelighed eller på anden måde opmærksomhed om det, vi har gjort, så har vi gjort mere, end vi havde givet os ind til. Men hvis nu alle skal stå lige her og ikke være nogen, ikke nogen af medlemmer, hvad så med de mennesker, der kender Martinus' værk ud og ind? Der er flere tusind sider. Der er nogen, der har studeret hele deres liv på de her sider, og har hørt Martinus selv udlægge teksten. Jamen, deres mening om, hvad der står, den må vel stå over vores andre, som ikke har læst det hele endnu. Ja, vi lytter da gerne til dem, som har læst meget og tænkt meget, og måske selv har hørt Martinus tale. Vi vil gerne høre dem forklare, hvad de mener om værket. Men enhver har alligevel ret til at have sin opfattelse af, hvad Martinus mente. Vi skal frem imod, at man godt kan have forskellige meninger. Det er bare interessant, at han mener noget andet end jeg, og jeg vil gerne høre om hans baggrund for det. Men når det nu gælder Martinus' værk, hvem har så ret? Hvis han forstår det på en måde, og jeg forstår det på en anden, hvem har så ret? Og dertil svarer Martinus, tja, det vil livet finde ud af, det vil livet ordne. Det vil sige, at man skal lade det stå åbent, og så når der er gået et stykke tid, så vil man have gjort nogle nye erfaringer. Det vil livet ordne på den måde, at så ved man bedre, når der er gået et stykke tid, hvad der var det rigtige, og hvad der var det forkerte. Det vil livet ordne. Vi skal altså øve os i, at enhver mening og enhver opfattelse,
er lige berettiget og lige naturlig for den, der har den. Min såvel som din, selvom de er vidt forskellige. Egentlig er det noget, jeg får bekræftet, når jeg studerer Martinus' værk. At jeg kan komme på side 10 i en af hans bøger og tænke, jamen her siger han jo, at det skal være sådan. Nu har jeg forstået det. Og når jeg så kommer lidt længere hen, så falder det på plads på en ny måde. Eller måske har jeg gjort nogle andre erfaringer ud i livet. Efterhånden, så vil det, man har studeret, falde på plads. Sådan som man selv har fundet ud af, hvordan det skal være. Det der med, at enhver har lov at mene om Martinus' værk, som han vil, det har fået en anden konsekvens. Nemlig den, at folk ude omkring i verden, de har lov til at oprette Martinus-centre, de har lov til at undervise i Martinus, til at holde foredrag, og der er ikke nogen, der holder øje med dem. Der er ingen, der korrigerer dem. De skal ikke aflægge prøve eller skrive under på noget som helst. Der er givet fuld frihed. Ja, til at begynde med, så synes jeg altså, det lød helt vildt. For jeg synes, at man kunne komme helt galt afsted med det der. Men det var nok, fordi jeg slet ikke var vant til at tænke forsynet med ind. Og hele denne sag er under forsynets beskyttelse, også 100%. Det vil sige, at denne sag bliver bremset, når det er det, der er bedst. Bliver skubbet frem, når det er det, der skal til. Og det gælder både ude i verden og her. Og så må vi acceptere, at rådet, hovedet på sagen her, de bestemmer, uden at vi andre kan gøre sure miner til det. Martinus siger det på denne måde i værket her, at man må regne med, at der er et forsyn, der er den virkelige overordnede. Det lyder så let, det der med ikke at gøre sure miner. Men vi kan da godt forestille os, at vi her efter foredraget kommer godt i gang og finder et genialt forslag til, hvordan man skulle bære sig ad inden for sagen. Og så bagefter får vi at vide, at det har rådet afvist. Så vil vi nok første omgang tænke, hvad er de for nogen? Men der hjælper det meget at få at vide, at hvad rådet beslutter, er overvåget af forsynet. Og derfor altid det rigtige på lang sigt. Og så kan vi jo bare slappe af. Jeg synes, det ligner H.C. Andersens eventyr, hvad fatter gør, er altid det rigtige. Og ligesom i det eventyr, så er jeg sikker på, at den samme holdning her vil føre frem til harmoni og glæde. Der er et symbol, Martinus har lavet omkring. Dette. Nå, det første, det glemte jeg at tage dengang jeg sagde, at vi var alle sammen lige vigtige. Der er ikke nogen, alle mennesker inden for sagen er lige betydningsfulde, lige vigtige. Uret kan ikke gå. Hvis der mangler bare et lille hjul, så går uret slet ikke i gang. Og det synes jeg, at dette symbol, er det skarpt nok? Er det rigtigt nok indstillet? Nå, det er der. Ja, nu bliver det bedre. Dette symbol er Martinus' hovedsymbol. For det, rummer faktisk alverden, hele verden, er med på dette ene symbol. Og vi kan se, hvordan forsynet, hvordan guddommen, at har et jeg og en skabekraft og en skabt verden. Og her har vi forholdet mellem forsynet og den enkelte person, det enkelte levende væsen. Og hver af disse levende væsen kan vi se på det, er markeret som symbolsk, som de små runde firkanter herude. Og på dette symbol afspejles det tydeligt, at der ikke er én, som er nærmere guddommen end andre. Alle er lige væsentlige, lige nødvendige og har lige stor krav på respekt. Vi er så vant til at tænke,
Jamen, hvor nødvendige er vi i grunden? Der er jo en dag, vi dør. Men på dette symbol skal vi regne med, at det enkelte levende væsen er med, uanset om de er i en fysisk krop eller ej. De er hele tiden til stede i verdens altet, og de er hele tiden lige vigtige alle sammen, hvilket sted de end står på. Og det, jeg ville lige vise nu, om, var om vores område her. Om at forholde sig sådan, som jeg sagde, hvad fatter gør, er altid det rigtige. Her har vi, som alle sammen er indstillet mod rådet. Nu er dette symbol også til at forstørre endnu mere, til at gælde alverdens lande. Og Martinus kalder derfor dette symbol for det rigtige menneskerige, det færdige menneskerige. Og der har han lavet symbolet sådan, så vi får større det op til, at hver eneste af disse peger ind imod midten, det vil sige indordner sig under ledelsen, som er markeret med den lyseblå farve, som vi jo kender fra FN's hjelme. Men her betyder det intuitionens energi, og det vil sige rådet her, når det gælder alle verdens stater, denne fælles verdens regering, vi skal nå frem til, vil være af mennesker, som har fået kosmisk bevidsthed, som er nået længere frem end vi andre, og derved har bedre overblik og er mere kærlige, og det er dem, som skal være i dette råd, som så gælder hele verden, alle verdens lande. Og I ser, der er forskelle på de forskellige lande. Vi er forskellige. Vi skal have hver sin individualitet, og dog skal vi indordne os under det fælles råd. Det var det, jeg var inde på i begyndelsen, at der er ikke noget modsætningsforhold mod det, mellem de to ting, at udvikle sin individualitet og at deltage i samarbejde. Der er et stykke vej, inden vi når dertil. Martinus har et andet symbol, som viser, hvordan det ser ud i dag. Og det er ikke lige sådan, det ser ud. Der ser vi, hvordan forskellige overbevisninger trækker mennesken i forskellige retninger. Her er en måde at ordne verden på, og det går folk herover i den grad ind for, når det er sådan, man skal gøre. Det kunne være en eller anden isme, kommunisme eller en anden form for måde, man vil indrette verden på. Og herover der er det så helt den modsatte opfattelse, som får andre til at have deres orientering i den retning. Mens menneskene heroppe, de er så småt begyndt at blive orienteret mod dette nye, der skal komme, men de har heller ikke rigtig fundet fælles trit endnu. Og man ser, hvordan hele denne verden er begyndt at blive påvirket af denne nye impuls, som dog ikke er nået helt i bund endnu i denne figur. Når jeg tog den med, så er det for at vise, at der er nok et stykke vej endnu. Men med alting skal man jo begynde i det små. Og det er netop en forøvelse, vi begynder på, når vi arbejder sammen i en eller anden organisation. Om det er rådet inden for Martinus Center, eller det er en forening, eller det er noget andet, så vil det alt sammen være forøvelser. Og mange af de ting, der står her i denne bog, vil vi kunne bruge som nogle rigtig gode principper. Og den samme holdning, at selvom det ikke er min vilje, der kommer igennem, så må jeg acceptere det og gøre det med godt humør. Det kan vi jo både, når det gælder samarbejdet i familien, eller foreningen, eller på arbejdspladsen. Og det kræver selvfølgelig en vis ydmyghed, men som Martinus siger, så er det også noget, der vil vokse i os. Denne ydmygheden, som betyder, at vi godt kan træde tilbage og lade andre komme til. Inden vi kan komme i den situation, at vi kan få alle disse til at fungere, altså inden det kan komme til at fungere, så skal vi øve os forfærdeligt meget. Og der kommer mange nye bøger, som netop træner os i dette at kunne samarbejde.
Jeg har i Klint, i sommer var jeg til en videofilm, som hed Girafsprog. Og den var meget interessant, og nu kom den som en bog, og derfor købte jeg den. Det er en bog af Marshall B. Rosenberg, som hedder Ikke voldelig kommunikation, eller Girafsprog. Og den bog ser også ud til at blive en bestseller ud over verden, og den hjælper netop med hele den indstilling, man skal have for at kunne komme til. Hvad spurgte du? Ikke noget? Den hjælper også og kommer med mange gode hverdagsagtige eksempler på, hvordan man kan indstille sig for at få et samarbejde til at gå godt. Jeg synes, at vi måske kan lukke lidt op igen. Den? Nå. Sådan. Det er altså ikke nogen lille opgave, vi står overfor. Det er jo der, hvor vi i det sædvanlige samarbejde godt kan opleve både magtkampe og skuffelse og vrede og irritation, og det kan helt forpeste samarbejdet. Det tror jeg, vi alle sammen har prøvet, så det er faktisk ikke nogen snuptagsløsning, der skal til heller her. Martinus giver os ikke nogen faste regler om, hvordan vi skal bære os ad. Han siger ikke noget med, du skal gøre sådan, eller du må ikke gøre sådan. Og det kunne han jo heller ikke, for han har jo en viden om, hvor forskellige vi er. Jeg mener, det som var nyttigt på et trin, det viser sig jo senere hen at være den rene gift. Så han kunne ikke give sådan nogle almene råd. Men hvis et menneske i en bestemt situation beder om et råd, så kunne han give det. Og der var netop en, der spurgte sådan her. Hvordan skal jeg bære mig ad med de mennesker, som jeg er omgivet af? De kan jo være frygtelig irriterende. Og hvordan skal jeg kunne elske dem? Og der gav Martinus et svar, som vi også godt kan bruge, når vi kommer til det samme sted. Netop der, hvor vi ønsker at kunne samarbejde og kunne elske de mennesker, der er omkring os, men hvor vi tit bliver irriteret i stedet for. Og der nævnte han så 7 gode råd til denne mand, som man også kunne kalde den ideelle livsholdning. Jeg tror endda, du har taget det med, de der 7 gode råd. Men det er altså ikke regler, man kan sige, som er udgivet til alle mennesker. Det er netop til det trin, hvor vi står på, hvor vi gerne vil og forstår, at det er den vej, vi skal. Men det er ikke altid, det lykkes. Og der siger han, at det første, som er nødvendigt, det er at udslette begrebet fjende af sin bevidsthed. Jeg mener, det kunne han jo ikke gå hen og sige til haren ude på marken, for den har masser af fjender. Og jo nærmere vi er det egentlige dyrerige, jo mere naturligt er det for os at have fjender. Men jo nærmere vi kommer til det rigtige menneskerige, jo mere forkert er det at opfatte sine medmennesker som fjender, som nogen man skal være vred og forarvet på. Og der viser Martinus, at der er ingen andre, som er ansvarlig for min skæbne. Alt, hvad jeg modtager, det er noget, jeg selv har sendt ud. Det er mit eget, jeg får igen. Det er hele skæbneloven, der siger, at man kan ikke få andres til at være årsag til min skæbne. Det andre kan, det er, at de kan være redskab til at give mig min egen skæbne. Og det vil sige, at vi kan aldrig med nogen ret opfatte os som et offer for noget som helst. Vi er ikke ofre. Vi er ikke martyrer. Og det vil sige, at det vi møder, det er vores eget, og vi får det oven i købet kun, fordi vi har brug for det i vores afslibning. Alt det vi møder, som gør ondt, er i virkeligheden sandpapiret, som skal gøre os blankpoleret til sidst. Man kan heller ikke forlange, at andre skal være anderledes, end de er. Det hjælper Martinus også med at se, fordi vi går ind i en udviklingsforløb, og enhver faktisk gør det så godt, han kan, ud fra den viden, han allerede har. Og det vil sige, at man skal have sin vrede og irritation, forargelsen,
trukket væk fra sine medmennesker. Hjem til sig selv. Martinus siger det så stærkt, at så længe vi synes, at der er nogen, der burde være anderledes, end de er, så er der noget, vi ikke har forstået. Og det er meget nyt for os at tænke på den måde, fordi vi er vant til at tænke, at hvis ikke jeg må have min vrede, hvis ikke jeg må komme af med min vrede, hvis ikke jeg må udleve den, så bliver jeg jo syg. Og der tror jeg, at vi skal lægge mærke til, at Martinus ikke siger, at vi ikke må være vrede. Vi skal bare have den negative følelse trukket væk fra vores medmennesker. Hjem, hvor det hører til. Hjem til os selv. Og så skal vi der betragte dem. Hvad er det, hvad er det jeg er bange for? Hvad ligger der bag min vrede følelse? Og når man så får dissekeret det, så viser det sig sit, at det måske hænger sammen med, at han irriterer mig, fordi når jeg er bange for at blive overset, jeg er bange for at blive lukket ud fra fællesskabet, jeg er bange for, at man ikke regner mig for noget. Og alt det der, det hørte jo i virkeligheden floktilværelsen til, og det gælder slet ikke mere. Martinus siger, at man skal lære at føre sin tanke. At føre den, det vil sige, at man ikke bare lader forurettelsen løbe af med sig. At føre sin tanke. Han skriver det så smukt. Menneskets vej ud af lidelsen er altså dette, at træne sig i optimistisk og humanistisk tankeføring. Uden denne tankeføring, så er der ingen fuldkommen livskraft i den menneskelige organisme og mentalitet. Men mennesket må selv hjælpe til med at bringe sin livskraft på fode. Ligesom gartneren må luge sine frugtarealer, for at træerne ikke skal kvæles af ukrudt, sådan må et menneske også luge sin bevidsthed, sit tankedyrknings- og viljeføringsterræn, for det kvælende ukrudt, der her kan florere og virke svækkende eller lammende på dets livskraft og normalitet, og dermed ødelæggende dets livslyst eller glæden ved at være til. Så der har vi en opgave. At få luget vores viljeføringsterræn for enhver form for vrede mod andre eller fornemmelsen af, efter alt, hvad jeg har gjort for dem, så se, hvad jeg får tilbage. Altså al forurettelse, al martyrium, al offertanke er det allermest skadelige for os, både for vores krop og vores sjæl. Ja, det var det første. Altså, den hed udslæt begrebet fjende af din bevidsthed. Den næste hedder, tag aldrig til genmæle over for vrede, bagtalelse eller andre former for ubehag rettet mod dig. Jamen tænk, når vi får lært det. Det vil tage al gas ud af et hvert skænderi, hvis vi ikke tager til genmæle. Martinus sagde samtidig, at han ville aldrig forsvare sig, hvis folk sagde noget om ham, for man skulle behandle den slags ligesom gadesnavs. Når det tørrer ind, det man får sådan på tøjet, når man går på gaden, når det først tørrer ind, så kan man jo bare børste det af. Og jeg tænker tit på, når jeg ser i fjernsynet, at folk, der er blevet sagt noget af dem, og de tager til genmæle, og de vil forsvare sig, det er ikke klogt. Man husker meget bedre, og hvad var det nu, han havde lavet der? Altså deres dårlige image vokser faktisk ved, at man gør det. Man skal ikke forsvare sig, ikke tage til genmæle. Så kommer den næste, nummer 3. Sig aldrig selv noget ondt om nogen eller noget. Og den er svær, i hvert fald for mig. Måske fordi jeg er så trænet efter at lede efter det svage punkt. Altså det, der er defekt, det der skal rettes. Jeg er en rigtig dygtig fejlfinder. Og der er det, man skal øve sig i at flytte opmærksomheden hen på det positive og det stærke. Det vil give meget mere glæde i samværet og en bedre samarbejdssituation. Det er der ingen tvivl om. Og hvorfor er jeg blevet sådan en dygtig fejlfinder? Jamen, der ligger jo dette bag, at det skal man jo finde for at kunne rette ufuldkommenhederne hos de andre. Bevar mig vel, det kan man heller ikke.
Den eneste, man kan rette ufuldkommenheder på, det er jo ens selv. Jeg læste i forgårs, i anledning af denne sag med plejehjemmene, hvordan man skal behandle de ældre mennesker på plejehjem. Og der var der en, der sagde, ja, hvis man går ind til den gamle herr Olsen som fejlfinder, så finder man en sur gammel mand med en ulidelig hoste. Men hvis jeg går ind til ham med lysten til at finde noget godt, så finder jeg en gammel mand, som stadigvæk kan få glimt i øjnene og med nogle interessante billeder på væggen. Jeg tror, det var en god opskrift. Den næste hedder nummer 4. Vær absolut sand eller ærlig i alle livets forhold. Og det tror jeg vil tage lang tid, inden jeg får alle de næsten ubevidste usandheder væk. Selvfølgelig skal man jo først have de store og så de små, men jeg tror, det tager lang tid, inden vi når helt til bunds. Jeg kan huske, hvor overrasket jeg blev, da Martinus i sine erindringer et sted skrev, at han blev bedt om, at chefen sagde til ham, det var der, da han arbejdede på enheden, og hvis nogen ringer, så sig, jeg ikke er til stede i dag. Det kan jeg ikke, sagde Martinus, for det er ikke rigtigt. Helt derned skal vi, at det er jo også en usandhed, vi bringer videre. Nummer 5 hedder, vær absolut upåvirket af smiger, ros eller dadel. Og smiger, den er let i grunden, ikke? Fordi det er noget, folk siger til os, fordi de vil opnå noget. Den er så let gennemskuelig, men ros og dadel. Skal vi ikke tage imod meldinger fra hinanden om, hvad de har glæde af og hvad der ikke er så godt? Skal vi ikke tage imod det, man kalder feedback fra de andre? Jo, det tror jeg, vi skal. Jeg tror, jeg har lavet et eksempel ud fra denne her bog, som jeg sagde, også rummer mange gode. Der er en her, hvor man forestiller sig, at en efter foredraget kom hen og sagde til mig, hvor er du irriterende at høre på? Jamen, det var dadel, så det forslog noget, ikke? Det ville være dadel. Og så ville min gamle måde at tage det på, det var enten at blive forfærdelig ked af det, eller også rasende på ham, der sagde det. Eller en blanding. Og det er det, vi skal væk fra. Jeg tror, det er det, Martinus mener. Fordi i stedet for skulle vi med et godt humør spørge manden, hvad var det, der irriterede dig så meget? Og så ville han måske sige, jamen du brugte så mange ord, jeg ikke forstod. Eller du blev ved med at sige det samme igen og igen. Og det ville jo være nyttigt for mig at få det at vide. Det kunne jeg bruge og takke ham for. Og lige sådan er det med ros. Hvis jeg kan finde ud af, hvad jeg gør, som gør folk glade, hvad det er, som jeg kan stimulere andre folk med, jamen det vil jeg da gerne vide. Men blive afhængig af ros, sådan som man bliver ked af det og usikker, hvis den udebliver, det tror jeg er det, vi skal væk fra. Så var der nummer 6. Vær aldrig med til at dræbe, såre og lemliste. Og der ved jeg, at det jo også gælder drabet på dyr, som vi deltager i, så længe vi spiser kød. Og der forudser Martinus, at vores kost efterhånden vil gå meget mere over til at komme fra planteriet. Og så tænker jeg på, at man med sine ord jo kan komme til at såre og ødelægge livsglæden hos hinanden. Og jeg ved ikke, om det er Martinus, der siger det, eller det er en anden klog mand, der har sagt, at hvis du ikke har noget godt at sige, så lad hellere være med at sige noget. Jeg tror, det må være en rettesnor. Og til sidst var der den 7. Og den vil jeg lade stå ukommenteret, for den vil jeg slutte med. Den lyder sådan. Lad aldrig din tanke afvige fra at beskæftige sig med, på hvilken måde du absolut bedst kan tjene dine medvæsener. Der udfører du den allerhøjeste form for yoga, eller den fuldkommeneste træning af den del af udviklingen, der er stillet inden for din viljes rækkevidde, og som i forbindelse med den øvrige del af livets egen bearbejdning af din natur, slutlig vil føre dig til den moralske genialitet, eller skabe dig om til at udgøre det fuldkomne væsen, eller et gudemenneske. Tak.
Siger du noget igen? Jeg deler forestillingen. Alle jeres spørgsmål. Ja. Ja. Hvem hjælper mig med at svare på det? Er den der kommende verdensregering, der skal jo være, altså demokrati skal jo foregå ude omkring i måden, man diskuterer med hinanden. Demokratiske former. Men en verdensregering skal jo ikke være noget diktatur i hvert fald. Hvad siger du? Men vi kan sige, det er ligesom en ledetråd, vi kan se, det er den vej, at demokratiet arbejder hen imod. Og det er, i dag er det jo sådan, at der er det nogle mødestationer, hvor man sætter sig ned, og så siger man, det her problem, det skal de have ordentligt gennemdiskuteret. Så det er ikke nødt noget, vi bare siger, at vi skal holde møde fra den til den tid. Der er jo i nogle mødesammenhæng, der hedder, at nu skal vi have det og program for det og det og det, og vi skal holde vores agenda, som man siger, ikke? Jens, kan vi få lidt ind med om en idea, om altså, man kunne komme med indvendinger til, du så i elitestyre, eller I hvert fald ikke i rådet på Martinus Institut, der er de ikke. Men det kan da godt være, at der er en overgangsform, hvor de er valgt ude i de demokratiske lande, hvor vi er vant til at have demokratiske valg. Der kan man ikke sådan pludselig afstå fra et demokratisk valgform. Jeg nævnte kun, at når det drejer sig om instituttet, så var der mange fordele ved at slippe for det demokratiske valg. Ja. Købe sig til det ved at give gaver og hister her og sådan noget, det er heller ikke muligt, for der vil man ikke modtage gaver, som skal gengældes med, at man så siger, jamen så vil jeg, at jeg nok stemme på dig og sådan noget. Alle de ting der, alle de der korrupte ting, som vi ser i samfundet, de forsvinder. Ja. Så er det ikke demokratisk tanke, der er dårligt, så det skal ikke, det vil sige, at lange moral, som gør, at det er ikke demokratiets idé. Altså, ikke så skal det så stadig være en slags demokrati. Ja. Der er nogle mennesker, som har nogle andre motiver. Okay, der er det et spørgsmål om rettighed. Altså, vi er flere, der er den mening, og derfor må det være den rigtige mening. I dag er det rent faktisk sådan, at mindretallet mange gange har ret frem for flertallet. Ja, det er jo sådan nogle ting der, som der bliver taget op til revurdering og nyvurdering. Vi er jo faldet bort efterhånden, som menneskene udvikler sig fremad. Det er nok en sådan tanke, fordi i rådet, der havde man jo en Martinus til at pege de første ud. Og hvis det drejer sig om en landsregering, så har man jo ikke sådan. Der må man nok starte på den bund, vi er vant til med demokratiske valg. Du havde også fingrene op. Kan man ikke godt sige, at det der ikke kører efter noget, det man kører efter nu, det er jo styre ovenfra. Og så er det jo ikke demokrati, så er det teokrati. Så er det en form, hvad skal vi sige, for et husby, altså fra den åndelige verden bliver vi styret. Er det helt ved siden af det? Hvis vi bliver styret fra den åndelige verden, så er det ikke noget, vi er bevidste om og kan inddrage i vores overvejelser om, hvordan problemer skal løses.
Vi må selv bruge vores forstand dertil, hvor vi er kommet, og så håbe på, at vi bliver dirigeret den vej, så det bliver til fordel i det lange løb. Jo. Martinus udtaler sig jo om demokrati meget positivt og siger, der er fordele ved demokratiet, som vi skal dyrke op, men der er også fordele ved modsat. Altså kommunismen nævner han også i kapitel 4 i Livets bog, at de har nogle smukke idealer om at yde efter, hvad nu de gør, yde efter evne og nyde efter behov. Og at alle har lige ret til at komme frem. Nogle smukke tanker, som aldrig blev udfoldet rigtigt, vel? Fra den ene, fra kommunismen, og nogle smukke tanker fra demokratiet. Og begge dele vil kunne foldes ud, når menneskene er kommet længere i deres udvikling. Vi har hele tiden den styreform, der passende til vores udvikling i dag. Kunne du... Ja. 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 Men hvor det kom fra? Ja. Nej, det skriver han ikke noget om. Ja. Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Ja. Fordi de har de her kvalifikationer, de viser i deres adfærd, i deres daglige normer, handlinger og moralske bevidsthed, at de har så meget kapacitet i deres substans, at de evner at kunne overskue de problemkædninger, som de bliver stillet op imod. Men derfor er de valgt ud af de andre, som har den samme kvalifikation. Men lad os sige, de valgt er folket. Nej, ikke af folket. De bliver valgt af gruppen, altså, fordi de har så høj moralsk bevidsthed, at de kan sætte sig ud over alt fra det her korruption og gaveprincippet. Det er jo efter det reelle gaveprincip, ikke efter bestikkelsesprincippet og egoismen, som det er i dag. Men det bliver simpelthen højt moralske udviklet individer, som så er muligt. Og de sikrer gennem selvsupplering, at det er individer af samme kvalitet, der bliver valgt ind i den nye styrelse. Og vi snakker om en kommende verden, så vil vi også fungere på samme måde, som vi kan foregå i rådet nu. Ja, jeg kan ikke rigtig gennemskue det, fordi jeg er ikke kommet så langt i udviklingen endnu. Så jeg vil se, hvordan man tænker til den tid. Ja. Ja. Det kunne det være. Ja. Ja. Det kan godt være, at vi skal den her omkring. Ja, ja, ja. Og så glemmer jeg som sædvanligt, at forsynet er med til at løfte dem frem på en måde, så menneskerne får øje på dem, så det kan lade sig gøre. Ja, sådan vil det nok gå. Ja. Hvad siger du? Om vi når så langt, så vi slet ikke behøver nogen regering på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Om det bliver for meget anarki. Om man ikke skal slå kræfterne sammen om nogle store linjer. Ja. Ja. Men det kan være, at kræfterne skal koordineres om et eller andet, og så tror jeg, det bliver nødvendigt med et hoved. Ligesom på mennesket, som Martinus siger, at der skal være et hoved, som kan koordinere med de andre organer. Så jeg tror det ikke, men jeg ved det ikke. Jeg har ikke været der endnu. Ja. Var der nogen af jer, der så fjernsyn i går aftes? Fra Danmarks Radio 2, om atomkrig, hvor tæt vi har været på mange gange, og hvor de sluttede med at sige, det var en meget nedslående udsendelse, som jeg kunne regne med, at mange mennesker ville blive nervøse af at se,
fordi der blev påvist, hvor tæt det er, fordi Jeltsin har siddet med kufferten fremme, og lamperne har blinket, men han har lige i sidste 5 minutter, han havde til at nære sig for at trykke på knappen. Og hvordan det stadigvæk er intakt, den del af Chris. Og der synes jeg, at jeg tænkte, hvis... Ja, Jeltsin i 95, det var en gang, nordmændene skulle skyde en vejrraket op, så havde de sendt besked over til russerne om, at de gjorde det, men de havde aldrig modtaget den besked, og så blev den tolket som et raketangreb. Med, altså sådan tilfældigheder, som har været rundt omkring og gjort det. Og der tænkte jeg, at hvis folk, som ikke kender Martinus, så den, så ville man blive virkelig bange for, at det kan gå lige sådan igen. Fordi de folk, der har forstand på det, endte med at sige, at det her, det kan ikke andet end at gå galt. Det kan ikke undgå at slippe os af hende en dag. Og der vil jeg fortælle, at Martinus jo har peget på, at der er væsner uden for jorden, som hele tiden holder øje med, at der kun sker det, der skal ske. For det er ikke meningen, at jorden skal gå til i atomangreb. Jeg har let efter et sted, men jeg har aldrig fundet, at han har sagt, at det aldrig vil komme. Det har han ikke sagt, men han har sagt, at der vil ikke blive atomkrig i en grad, som man frygter for. Det vil altså ikke blive sådan, så jorden bliver ødelagt af atomangreb på et eller andet tidspunkt. Og det vil sige, så galt som det blev manet frem i den udsendelse i går, kommer det ikke til at gå, fordi der er alligevel så mange, der passer på, at det ikke kan gå sådan fra den åndelige verden. Det kunne Martinus gennemskue, og det fortalte han. Det synes jeg er dejligt og betryggende at have i baghovedet, når man ser sådan nogle udsendelser. Ja. Hvad ellers angående samarbejdet? Som I kunne høre, så er jeg meget optaget af Esperanto. Som et brugsprog. Det er så nemt at lære. Det er kun et par år siden, jeg selv begyndte ved hjemmestudier og prøve at læse det. Og det er sådan helt matematisk bygget op og nemt. Og nu kan jeg læse sladderhistorier fra Kina. Og jeg kan læse indlæg fra hele verden i et blad, som jeg får hver måned. Og det er så nemt at sige noget på det sprog, fordi der er ikke nogen afvigelser fra reglerne. Og det vil sige, at det er nemt. Det, i øjeblikket er Esperanto ved at blive brugt som brugsprog i det betydning, at man oversætter hele Martinus' værk. Det er Ib Schleicher, der er hovedmand i denne oversættelse. Han oversætter hver dag i mange timer. Og hele det evige verdensbillede er allerede oversat. Og vi får ude fra verden breve fra mennesker, som har læst og som skriver. Særligt i øjeblikket kommer der mange breve fra Brasilien, at mennesker skriver, at de har så stor fornøjelse. Det giver dem sådan en livskraft at læse det, Martinus har skrevet. Det, som er specielt ved Brasilien, er, at derover har de haft spiritismen meget udbredt. Spiritismen som religion, som hviler på 3 store fundamenter, nemlig at mennesket er en udvikling fremad, og at mennesket reinkarnerer, og at der også er en karmalov, som styrer, at alting går retfærdigt til, og at menneskene stadigvæk kommer fremad i deres udvikling. Og det vil sige, at vi kan finde 3 meget store områder, hvor det for dem ikke bliver så vanskeligt at læse Martinus. Meget af tankegangen kan de kende igen fra deres religion derovre. De kalder sig spiritistiske kristne derovre. Ja. Hvor er der studier for det? Det er der næsten ikke. Hvor? I Aarhus? Nå.
det var det, at Esperanto, det var det er over 100 år gammelt. Og det er konstrueret af en sådan sprogkyndig mand, en meget kærlig øjenlæge, som hed Dr. Zamenhof fra Polen. Og det blev, der er så mange lighedstegn mellem, eller lighedspunkter mellem hans livsindstilling og Martinus. Han gav også sit sprog som gave til verden. Og der er alle hovedværker, Bibelen og Shakespeare og mange, alle store litterære hovedværker er oversat til Esperanto. Og så fik det en vældig opblomstring i Danmark omkring begyndelsen af 30'erne, tror jeg. Var det der? Ja. Og det var så meget, som man begyndte at undervise i radioen. Og Politikken havde store kurser, hvor folk blev samlet i hundredvis og undervist i de store byer. Der var klubber i alle land. Og så kom krigen. Og så fik det en eller anden form for nedtur. Ikke? Det dukkede lidt op igen i 50'erne. Men siden da, så skrumper hele bevægelsen, fordi det var mange af disse mennesker, som var socialister i 30'erne, som var medlem af det, og de dør ud nu. Så deres blade er altid fulde af dødsannoncer. Nogle hvad? Loger? Ja. Og inden for UNESCO, altså undervisningen afdelingen i United States, FN, tak, inden for FN, der stiller de sig meget positivt over alt, hvad der gøres. Og hver sommer er der en international konference, kongres, en verdenskongres med over 3.000 medlemmer. Det må have været med til et par gange. Det er så morsomt at være sammen med kinesere og afrikanere og alle folk. Og man kan snakke til højre og venstre med alle. Specielt sjovt er det, når man er på sådan en bustur. Og så guiden kan på et sprog instruere sådan en busfuld, så man griner på samme tidspunkt alle sådan en helt busfuld. Det synes jeg er fantastisk. Det er nok noget, som jeg tror vil langsomt, men det er måske alt for tidligt endnu. Jamen altså, det kommer an på, hvis man har lært lidt engelsk og har sådan lidt gloser, så tror jeg nok, at man har alle, jeg tror, man har gratis over 50% af gloserne. Fordi det er fælles europæiske og ikke bare europæiske, men altså fælles stammer, som vi kender i forvejen. Så meget af det fik man gratis. Og hvis man så er lidt fræk til at gætte, så er den hjemme. Mm. Ja. Men sådan faste regler for alting hjælper jo. Sådan så udtalen er klar, fordi hver bogstav ved man, hvordan det skal siges, og så er trykket altid på næstsidste stavelse. Færdig med færre. Alle den slags ord ender på sådan en, og alle den slags ord på sådan en. Og hele grammatikken kan stå på en A4-side, så er det overstået. Det er ikke tysk, nej. Ja. På internettet kan man sikkert finde noget. Jeg ved, i Aalborg er der undervisning i Esperanto. Men det vil jo også hjælpe på verdens samarbejde, hvis man kan tale sammen, uden at man har et herresprog og et slavesprog. Ja. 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 Det tror jeg bestemt, det vil. Og
Ja. Men vi er også nødt til at anerkende og acceptere, at det ikke tror, der er på en. Ja. Ja. Men de undersøgelser, man gør, af hvor meget arbejde, der lægges i at lære et fremmedsprog, for eksempel for kineserne, hvor meget de lægger i, og hvad det koster at undervise i engelsk, og det er det sprog, de giver førstehånd i engelsk i Kina nu. Og så når det frem til efter 10 års undervisning, at stå der, når englænderen står der. Det vil sige, i en form for forhandling, står de ikke lige. Så det bliver ikke aldrig deres eget sprog. De vil altid være kajtet i den situation, og underlægen i den situation. Og der er det, at engelsk sprog er alligevel bedre, som Esperanto, som ikke hører til nogen. Der er jo andre kunstsprog. Ja. Ja, altså de andre kunstsprog, der er over 200, som er lavet, men der er ingen af dem, der har så stor en litteratur, som Esperanto har. Ingen af dem, der har overlevet så længe som et sprogprojekt, der er foldet ud og har mennesker til at lære det. Og så er der, Martinus har et sted nævnt, at man kan næsten se på den skaber, at han var udset til det af forsynet, fordi han var sådan et menneskekærligt væsen. Der var en grund til, jo. En anden grund til, at det nok bliver det, der findes for eksempel et sprog, som hedder interlingua, som også har stor understøttelse blandt mennesker, men det omfatter kun de europæiske sprog. Det har ikke nogen links ud til kineserne og japanerne. Og i den anden ende af verden, det er overalt japanere og kineser, der finder de Esperanto langt lettere end interlingua, som ikke er så fast i reglerne, og som er mere tilpasset de europæiske sprog. Så hvis man også skal gå efter det, som har størst gennemslagskraft over hele verden, der bliver det bestemt Esperanto. Martinus sagde, at han mente, at det måtte blive det, men skulle selvfølgelig jo ikke lægge sig fast på det, men at der må komme et verdenssprog, det er han slet ikke i tvivl om. Han sagde, alene det, hvis et af de eksisterende sprog skulle blive udnævnt til verdenssproget, vil det give en sådan ubalance i verden, at det må udløse krig. Ja. Når jeg lærte det, så var det også fordi, jeg gik på pension. Så synes jeg, det var meget godt at få lidt gymnastik til pæren. Så det var også morsomt at lære det på den måde. Ja. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Og det tror jeg heller aldrig, at man vil komme. For det var også en anden af de ting, som jeg ikke fik nævnt i dag, men som Martinus lægger vægt på, det er, der skal ikke sådan holdes foredrag for folk, der ikke har ønsket det. Denne forsamling har selv ønsket at gå herhen, ikke? Og hvis man ikke har ønsket det, så er man jo ikke, så falder det ved siden af. Ja. Ja. Ja, ja. Ja. I samme øjeblik, at en firma henvendte sig, så kunne man også gøre det, ikke? Altså, når man bliver bedt om det. Det er ikke meget, altså, man skal ikke missionere og masse på selv, men hvad man bliver bedt om, det vil vi da selvfølgelig, det vil der blive gjort hele tiden. Ja. Der bliver heller ikke nogen form for reklame omkring sagen her. Det er meget lidt, som annonceres om, at der bliver foredrag. Det er det højeste, man kan gøre, det er annoncere, når der kommer et foredrag, men reklame for kosmologien skal heller ikke være der. Hvordan var det? Martinus sagde, det er ikke honningen, der skal komme til bierne, men bierne til honningen.
Men så er vi andre og siger, jamen en blomst står jo der og stritter, så man kan se den, ikke? Så bierne kan se den. Så lidt må vi jo godt annoncere, at der kommer et foredrag. Det er en balance. Vi havde den oplevelse på Klint, at nogen engang blev sendt over til Klint for at komme med på kursus, fordi deres forsatte, ham der havde ansat dem, mente, at det kunne de have godt af. Og de havde fået at vide i forvejen, at man kan bade derover, og der man, altså man godt holde ferie ved siden af, og så er der altså noget undervisning til med. Og det var en gru, fordi de blev så vrede over to ting. Den ene for op og sagde du Gud? Altså, de var ikke forberedt på, at der er et forsyn inde i billedet her. Og så det var de parat til at gå og forlade lokalet. Og det har Martinus jo også talt om, at igennem mange år er vi mættet helt herop til med religiøs påvirkning. Så det er ikke så mærkeligt, at mennesker reagerer på den der måde. Og en anden ting, som de også blev meget vrede over, det var, at de sagde med karmaloven der, sig mig, siger du, at de mennesker, som lider ondt, at det er deres egen skyld? Sådan fik de drejet den. Og det er jo vemmeligt at få det spørgsmål, ikke? Fordi det er jo ikke nogens skyld. Altså, at vi alle sammen modtager vores eget. Ordet skyld skal ikke gerne blandes ind i det. Når jeg bliver syg, skal jeg ikke opfatte det som, det er min egen skyld. Men det er mit eget energi, som jeg naturligvis måtte udsende på et tidspunkt.